Hej, jeg hedder Kasper. Vi skal lave brændte mandler i dag her i vores julestue med vores Silver Line og wok. Til det der skal vi bruge noget sukker, mandler, og så har vi taget krydderier, hvor vi har lidt vaniljesukker, kanel og kardemomme med, så vi kan få sådan en rigtig juleudgave. Og vise for wokken, den rigtig dur til. Og det er jo mega fedt, man kan bruge den indenfor. Vi starter med mandlerne. Så tager vi sukker. Og der er godt fart på os. Så vi tager lige vandet og hælder ned. Og så tager vi krydderierne, så nu kommer der godt gang i duften herinde. Så rører vi lige lidt rundt, så det kan sætte sig. Så vandet det får lige blandet det hele sammen her. Så får vi sådan en dejlig juleduft af kanel og kardemomme og vaniljesukker. Når vandet det fordamper, så vil sukkeren sætte sig oven på mandlerne. Og det dufter jo som ligesom hjemme, da mormor hun lavede den gamle dage på gaskomfuret ude i sommerhuset. Helt fantastisk. Og dengang tilbage i 80'erne, der var hvid jul hver år. Fantastisk. Perfekt at lave sådan en wok her. Nu er mandlerne færdige. Skide fedt. De smager skønt. Og rigtig god jul til alle sammen.